Fuck, han ligner en... Hvad hedder det nu? Hipster. Hvem? Dig. Nå. Nah. Fucking hipster derhenne. Du spamklikker bare dem, og så slår du. Og hvis du holder dem inde, så... Hvis du holder dem inde, så holder du fast. Hold dem inde, så holder du fast i ham, og så tryk trekant, så løfter du ham op. Ja. Jeg så det godt. Fuck mig selv. Ja. Kom her, din hippie hillbilly kommunistiske svin. Kommunistisk svin. Nej. Hvor mange gange skal jeg fortælle dig, at du skal ligge derned? Dæk hund, dæk. Ned med dig. Skal du igennem glasset, Gustav? Ja, der kommer det. Vi har ødelagt det, og så... Nej, ja, jeg tager dig med. Jeg hæver dig med i døden, din abe. Du får ikke lov til at vinde. Jo, vi er på hold, mig selv. Vi er mod de der to kommunister. Du skal ikke holde. Nej, men det er bare... Fordi det gælder om at overleve her i det her. Jo, mig selv. Mig selv? Nej. Mig selv, hjælp mig selv! Din fucking dumbass. Yeah. Mig selv, du fucking idiot. Okay, lad mig. Hvorfor er jeg altid med ham her, abe? Nej, fuck dig, du er død, mand. Okay. Ej, jeg var... Nej! Dumbass bitch. Stop mig. Gør noget som helst. Fucking bitch. Jeg forstår ikke den der fighting del af det her. Giv mig det her. Giv mig det. Giv mig det. Giv mig det. Giv mig det. Ved du hvad, du tager den. Ja, hvad vil du gøre, hva'? Fucking... Giv dig mig... Nej! Det er med døden, lille bitch. Jeg er meget det her. Jeg er lidt gemmer sig. Det er taktik. Hello, motherfucker. Det finder jeg ud af lidt. Du har overlevet Frederik. Frederik, kom on! Han falder lige om lidt. Nej! Han bliver hjælpet. Se, det er taktik. Og jeg finder med lige om lidt. What the fuck? Taktik! Nej! Kom Nu er det nu. omvendt. Jeg tager selv. Se, hvordan er den så? Wumba. Wumba. Mine damer og herrer, gør nu klar til at se det mest brutaleste slagsmål, I nogensinde har set. Motherfucker! Det er min airline, altså. Fuck den her der. Er det hvad med typer, mand? Nej! Kommer til at koste det. Var det Alec, der vandt igen? Selvfølgelig. Ja. Hvad forventer du?